Paula har fødselsdag, har hun nu. Ja, Paula har fødselsdag, og har nu i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle trommevirvler. Nu her, hvordan vi trommevirvler. Hey! Paul har fødselsdag, har nu i dag. Paul har fødselsdag, har i dag. Og hør her, hvordan vi råber vil. Hvordan vi trommevirvel. Og det var guitar. Det var super sang. Nu siger vi tillykke med fødselsdagen, Paul. Tillykke. Han er ikke. Nej, den er selvfølgelig ikke. Okay. Nu er det din fødselsdag. Far har fødselsdag, har han nu i dag. Far har fødselsdag, har nu i dag. Og her, hvordan vi alle råber ved. Nu her, hvordan vi dumme vil. Hurra! Så er det din fødselsdag.